Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra Vagabond. Han fandt en super smart kanvasstøvle, lavet med plateau hele vejen over. Der er simpelthen sort gummi, så den er dejlig at gå i og nem at have på. Man bliver lige et stykke højere, uden man egentlig mærker det. Sort snørbånd i, og så er der ellers camoflace i kanvas hele vejen rundt. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.